Hej. Nogle gange, når der er noget, jeg går og tumler med, og som jeg synes, der fylder rigtig meget i mit hoved, et eller andet, jeg går og bekymrer mig over, så gør jeg det, at jeg tager lige en lille time-out, hvor jeg sætter mig et sted med noget fred og ro. Det kan være inde i stuen, det kan være på kontoret, lige slukker mobilen et øjeblik. Og så ser jeg det her problem for mig, som jeg har. Jeg lukker øjnene, og jeg kan bare se, hvor meget det fylder. Jeg tænker på det, og kan bare se, at det fylder fuldstændig mit hoved, helt op. Og så mens jeg sidder med lukkede øjne, så forestiller jeg mig, at et eller andet sted, der er der en knap, hvor jeg kan skrue ned for problemet, eller for tankerne, eller bekymringerne, eller det stress, som jeg har. Så ganske langsomt, så sidder jeg med lukkede øjne, skruer lidt ned for problemet, og mærker, det går lidt bedre nu. Skru lidt mere ned. Og lidt mere. Og lidt mere. Hvis du bliver ved sådan bare i 1 minut, du bare hele tiden ser for dig, at du skruer mere og mere og mere ned for problemet. Til det lige pludselig bare er et lille bitte problem. Endnu mere ned. Og så ser jeg for mig det, som jeg ønsker, der skal ske. Resultatet. Så ser jeg det for mig. Og skruer mere op for det. Gør billedet mere og mere klart. Stærkere. Ligesom en pære, du kan skrue op for. Mere og mere lys på det. Klarere. Stærkere. Hvad er det, jeg gerne ønsker, der skal ske? Hvad er det, jeg forestiller mig? Hvad er resultatet? Jeg ser det for mig. Bliver ved med at skrue op for det. Stærkere og stærkere og stærkere lys. Jeg kan se mig selv i det. Jeg kan se, at jeg står inde i det. Jeg skruer endnu mere op for det. Og sådan bliver jeg ved, indtil jeg simpelthen kan gå ind i det billede. Og så mærker jeg den ro, der er lige der, når jeg står i det, som jeg ønsker. Det er en rigtig god øvelse for mig. Og jeg tænkte, jeg ville dele den med dig, fordi måske kan du bruge det samme. Og det er en fantastisk øvelse til lige at få fred i sit sind for de her dumme tanker og bekymringer. Og lige præcis at tune ind på og forstørre det, som du ønsker skal manifestere sig i dit liv. Held og lykke med det, og have en rigtig dejlig dag.